Velkommen til læseanbefalinger fra Vejen Kommunes biblioteker. Den 26. april 1986 skete atomulykken i Tjernobyl. Fire meget forskellige bøger tager deres afsæt i ulykken og dens konsekvenser. Her bøger, som rækker lige fra den hjertevarme underfundige roman til den rørende og tankevækkende bog og til den dokumentariske skildring. God læselyst. Her vil jeg præsentere Svetlana Aleksijevits bog Bøn for Tjernobyl fra 2011. Svetlana Aleksijevits bog Bøn for Tjernobyl, det er nok den mest vægtige bog om Tjernobyl-katastrofen. Gennem 20 år har Aleksijevits indsamlet vidnesbyrd fra de mennesker, der oplevede og blev påvirket af katastrofen. Og hun prøver igennem deres vidnesbyrd at begribe, hvad der skete og hvad det betyder for os som mennesker. På russisk har bogen undertitlen En fremtidskrønike. Det er meget gribende læsning, som er svær at lægge fra sig igen. Selvfølgelig er det en bog, der både rummer sorg og rædsel, men det er også en bog, der prøver at blive klogere på mennesker, og det er absolut en stor oplevelse at læse den. Du kan hente bogen som ekstralån på e-reolen. Her vil jeg præsentere Adam Higginbothams bog Tjernobyl, den ufortalte historie. Det er en ordentlig mobbedreng, men det er alle tiders bog for dig, der elsker at få dokumenteret virkelige begivenheder. Få hele forhistorien, få diagrammer, du kan følge med på. Adam Higginbotham er journalist, og han har interesseret sig for Tjernobyl-katastrofen i rigtig mange år. Han har indsamlet overvældende mængder af materiale fra arkiver, fra rapporter, og han har lavet øjenvidne interviews. Han har rejst i Rusland og Ukraine. I bogen der skildrer han hele baggrunden for bygningen af Tjernobyl-værket, og han lader os komme tæt på de personer, der var involveret i det. Han tager os med i kontrolrummet på den fatale nat mellem den 25. og 26. april i 1986, hvor katastrofen sker. Han fortæller levende om den panik, der bredte sig, hvordan man prøvede at forstå, hvad der egentlig var sket og hvor omfattende det var. Og han gennemgår også alle de tiltag, man gjorde for at bekæmpe ulykken. Når han skriver, så dækker han selvfølgelig både de tekniske sider og de politiske sider, men han har også hele tiden øje for de menneskelige historier. Og derfor bliver det en vedkommende fortælling, og mange steder også faktisk ret spændende. Til slut i bogen, der har han et kæmpe noteapparat, så med en masse henvisninger til videre læsning. Så der er nok at tage fat på. Her vil jeg præsentere Carsten Møller Nielsens bog De døde fylder dagene med en smag af mynter. Det er en lidt speciel og lang og måske lidt mærkelig titel, men det er en rigtig god bog. I bogen møder vi soldaten, der sidder på et værtshus i Estland og drikker sammen med en ung kvinde. Soldaten har betalt kvinden for hendes tid. Hun skal bare høre, hvad han fortæller og dele hans minder. Han tænker tilbage på sin barndom hos mormoren i Kopachi, og han tænker på, hvordan mormorens liv var. Han tænker også på sin tid som soldat, og hvordan han sammen med sine kammerater blev indkaldt til at være med til at rydde op efter Tjernobyl-ulykken. Han fortæller kvinden om, hvordan det var at arbejde i de bestrålede omgivelser. Der havde været en metallisk smag. Det var luften, der smagte sådan bittersødt og lidt rusten, tror jeg. Ja, det var sådan, det var. Altså lidt ligesom at have gamle mønter i munden. Indimellem samtalen imellem soldaten og kvinden, man hører faktisk også den kvindens spændende historie. Men indimellem samtalen mellem de to, så hører man fragmenter fra soldatens rejse til Estland. Og der er også nogle afsnit indimellem, hvor naturen ude i zonen har ordet. De er utrolig omhyggeligt skrevet og meget poetiske. Og i det hele taget, så er det en bog, hvor der er gjort så meget ud af sproget. Den skal læses langsomt med pauser indimellem for at få det hele med. Men så er det også en rigtig stor læseoplevelse. Bogen er indstillet til DR Romanprisen 2020. Du kan læse mere om den inde på litteratursiden.dk, og du kan også finde bogen inde på e-reolen. Her vil jeg fortælle om Alina Bronskis bog Babadunja og kærligheden. Det er en rigtig fin lille bog. Babadunja, det er en gammel kone, som bor i sit elskede hus ude i sin elskede gamle landsby. Og landsbyen den ligger altså i zonen, og det er zonen rundt om Tjernobyl-værket. Det er Babadunja, som fortæller historien. Og hun går rundt i sit hus og koger suppe, og hun går ud i
og dyrker sin køkkenhave, og imens så tænker hun tilbage på sit lange liv. Hun tænker på sit arbejde som sygeplejerske i Sovjetrepublikken, og hun har fået børn, og hun tænker på manden Jegor. Hele den første del af bogen, det er et studie i det rolige, selvforsynende liv på landet, hvor der er rigtig god tid til at reflektere og gøre sig sine iagttagelser af både natur og mennesker. Men selvfølgelig er der nogle sprækker i idyllen. Jorden, hun dyrker i sin frodige køkkenhave, den er jo altså forurenet. Og der er også det med, at datteren, hun er jo flyttet til Tyskland, og hvordan er det lige, det går med barnebarnet. Pludselig så kommer der nogle store begivenheder til udefra, og endnu en gang, så må Barbara Dunja til at klare store omvæltninger i sit liv, og hun træder i for alvor i karakter som menneske også. Det er en utrolig hjertevarm bog, på trods af, at den foregår ved Tjernobyl, og der er kontamineret jord og andre problemer. Så er det bare en bog, der er fuld af humor og medmenneskelighed og hjertevarme. Og man kan næsten kun blive i godt humør af at læse den. God læselyst. God læselyst.